Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg sidder lige og laver et Sophie-skarf. Og jeg skal lige huske at holde styr på mine omgange. Fordi det er jo tit i en strikkeopskrift, vi har brug for at vide, hvor mange omgange vi har strikket. Og jo, vi kan da sætte en streg på det der papir, men det bliver jo fuldstændig overtegnet, inden vi er færdige med sådan et her projekt. Så omgangstællere, de er geniale. Her sidder jeg med to forskellige omgangstællere. Det er Clovers udgaver af de forskellige muligheder, der er. Denne her, som I kan se, er en fin bordmodel. Den står fint på bordet foran, og man kan nemt skifte bare med et enkelt tryk. Så det er lige med håndfladen. Man skal ikke slippe strikketøjet, så har man skiftet til det næste nummer. Og den er jo super enkel. Og nulstille ved at køre på hjulet her, så kan vi nemt gå ind og nulstille omgangstælleren. Den anden her, det er den her mini omgangstæller. Jeg ved ikke, jeg har fået ind i mit hoved, det er en frø. Jeg synes simpelthen, den er så sød, den ligner en lille frø. Og den har fuldstændig samme teknik med at tælle og med at nulstille her på at køre på pilene. Men den har også en anden ting, fordi den er ret interessant, og den ligner måske et legetøj. Så skulle den ligge på bordet, og der er små fingre, nysgerrige fingre i nærheden, det kunne fx være min mand, jamen, så har jeg muligheden for at låse denne her. Det vil sige, at så er der ikke nogen, der kan trykke den videre. Det synes jeg faktisk er ret godt tænkt. Og så har man muligheden for enten at have den liggende på bordet, eller man kan montere den i en lille lædersnor, og så kan den simpelthen hænge om halsen, så man har den her igen tæt på strikketøjet, og så kan klikke videre til den næste omgang. Så to rigtige praktiske muligheder for at holde styr på omgangene. Om det er den på barn, eller om det er den på strikketøjet, eller den på golfbanen. Det bestemmer du. Rigtig god fornøjelse.